Opgave med ledelse af teams. Forskellen på teams og grupper. Man kan sige med team, man ved altid, at man er et del af et team, hvor der er altid et formål med at være et team. Altså for eksempel, når der skal løses en arbejdsopgave. Hvor man kan sige, at en gruppe det er mere uformelt, og man har nødvendigvis ikke noget formål med at være i den her gruppe. Altså man kan sige, grupper det er for eksempel, når mig, Katrine, Melissa, Heidi, vi sidder og spiser frokost og går ud og ryger en cigaret. Det er en gruppe, hvor et team, det er når mig og Katrine, vi skal løse en opgave på skolen, når vi arbejder sammen. Ja, ligesom nu. Lige nu der er vi et team, når vi sidder og laver det her, fordi vi har et formål med det, vi er i gang med. Og med en team, der er vi en gruppe, fordi vi holder frokostpause. Yes. Altså. Hvordan team skal ledes? Ja, et team skal have en leder. Det her, det er, hvad vi synes, hvordan et team skal ledes. At det er, at de skal have en leder, og det er nødvendigvis ikke en leder, der ligesom bestemmer over teamsene, men er en, der vejleder og hjælper, når problemerne ikke kan løse teamet. Og lederen er ligesom den, der skaber de store forandringer i organisationen, hvor teamene er dem, der laver de små forandringer i organisationen. Der kan man jo tage min arbejdsplads. Jeg arbejder som social- og sundhedshjælper. Der er vi delt op i 2 teams, hvor det ene team kører i den ene ende af byen, og den anden team kører den anden ende af byen. Hvor vi ligesom også har gruppemøder hver uge, hvor vi snakker om, hvad der for eksempel skal ændres ud hos den borger. Det er de små forandringer. Det er dem, vi selv kan ændre på som team. Hvor vores gruppeleder så er den, der går ind og laver de store forandringer. For eksempel hvis der er en borger, der for eksempel skal have noget mere tid, så er det hende, der skal formidle det videre i systemet, så det er, at vi kan få det. Det er ligesom de store forandringer, hvorimod hvis vi skal ud til en borger, der bare lige skal flyttes lidt rundt på noget, så er det de små forandringer, det er det, vi gør som team. Ja. Har vi mere til det? Det tror jeg ikke. Nej.